I år er det 40 år siden, at Danmarks første punkfestival blev afholdt. Det skete i Aarhus, i huset, og jubilæumskoncerten blev selvfølgelig også markeret i selvsamme Aarhus, men denne gang på musikstedet Atlas. En lang række punkband spillede over de to dage, hvor jubilæumskoncerten foregik. Det var fredag og lørdag, henholdsvis den 14. og 15. september, og alt var udsolgt. Arrangøren bag PÆRE PUNK, som den blev kaldt, fortæller. Jamen, jeg har været i punkmiljøet siden 1977 egentlig. Var i England i 77 og fandt punken og tog de første plader med hjem. Og derefter så var jeg hernede til PÆRE PUNK, og selv den aften fra den første PÆRE PUNK, der... Da vi gik ud herfra, der sagde vi, at vi laver sgu vores eget band. Og det var så det, vi gjorde. Det blev så The Zero Point, som så stod på selv samme scene hernede i huset et år efter. Faktisk ret præcist et år efter. Og ja, det var så i 79. Det er et par dage siden. Så har jeg så været i miljøet lige siden, stort set. I 79, der var Cliché og jo nede, og der var Dream Police, som spiller i aften, som er det eneste band, der egentlig spiller i aften, som var med på den originale. Og så var Lost Kids her, og så var Slim her. Det var Aarhus bands. Forinden punkkoncerterne startede, kunne man lytte til disse tre herrer her, der delte minder fra 1978. Fra venstre er det Steen Thomsen, så er det Johnny Concrete, og tidligere medarbejder ved Danmarks Radio, Jan Sneum. Han fortæller. Ja, på det tidspunkt fotograferede jeg ret meget. Det gjorde jeg en del, før jeg begyndte at arbejde i Danmarks Radio. Så jeg havde mit kamera med, og jeg fik taget rigtig mange billeder, for jeg blev simpelthen så overrasket over, at de to dages festival var så fotogene fra første øjeblik med Aarhus-bandet Dream Police og senere også nogle af bandene fra København, Sots og No Nox. Og da vi begyndte at lave rock-opslagsbøger for Politiken, så har jeg brugt nogle af billederne, men så er de ellers ligget gemt væk i 40 år næsten. Og så så jeg en dag, at den gamle by Aarhus, de havde en rigtig fin udstilling om rock i Aarhus. Og så tog jeg kontakt til dem og spurgte, om de ville have de billeder, jeg tog fra PÆRE PUNK Festivalen til deres samling. Og det har de så. Og i det sving, så fik jeg set på billederne, og så opdagede jeg, at det var egentlig ret sjovt. Så nu er jeg faktisk ved at lave en bog med nogle af de billeder. Der skal hedde Sneums Kaleidoskop, hvor der også er en masse andre ting i. Ikke? Men så den festival og det at grave den op nu 40 år efter, er kommet til at betyde en hel masse for mig også. Og hvad synes du altså om festivalen her i Aarhus? Altså det er jo de gamle mænd, der kommer tilbage og mødes. Der er folk her, som jeg ikke har set på 20-30 år. Det er jo super hyggeligt. Og de er jo blevet, det er jo det grå guld, det er jo gamle mennesker i hele banden, ikke sandt? Så startede jeg på studenterkursus. Og tog det over i mit nye pop-outfit, og min far sagde til mig, kan du ikke lige når du starter, så lige tage noget andet tøj på, indtil de lærer dig at kende. Og så sagde jeg, hvis de ikke vil acceptere mig, som jeg er, så kan det bare være lige meget. Så jeg tog over i mit pop-tøj og startede der, og det betød også, at alle vidste, hvem jeg var lynhurtigt, fordi jeg var den eneste punker, nogen havde set der i Høng i 1978. Jamen, punk er jo blevet en musikstil, ligesom så mange andre, ligesom heavy rock og jazz, og med en masse subgenre også, altså. Det var fandme fedt dengang. Det var en fantastisk fornemmelse. Det var bedre end sex og et stykke musik. Ikke? At være en del af det her, ikke? Og folk var meget positive, og
i negativitetens stund, ikke, og gav den fuld gas.